Men det er jo også ligegyldigt, for I kan den jo. Og det er en rigtig syng med, og det. Super. Se, så er vi jo der, hvor vi kan sige skål og god. Jeg synes jo bare, det er fars dag, men det er også grundlovsdag. Skål til jer, der har. Et nummer, I alle sammen kender, og det kræver så, at I alle sammen synger med. Også jer, der ikke har sunget endnu. Og især herovre på flanken. Er I klar? Jeg tror, I kender den. Jeg ved en lærke redde. Og de to gamle lærer
hvor er det smukt. Jeg står heroppe og chatpisser, når I synger, mand. Det er sindssygt godt, det der. Der er en helt sø her. Jeg skal også sige, er det for højt? Jamen, så kan I jo selv skrue ned. Men... Jo, jo. Nå, vi må heller ikke glemme hyggen. Skål. Men han har taget et smukt, smukt nummer op, der omhandler den aldrende kvinde. Og det der med alder, det er jo kun udenpå. Er vi ikke enige? Indeni, der er man jo stadig 23. Jeg havde for eksempel, jeg kan sgu ikke huske, 28 års jubilæum i år, som 23 år. Og det er jo fantastisk. Så den her sang, den er til alle jer. Også til mændene. Det er jo trods alt jer, der sørger for, at vi er så snot forkælet, som vi er i dag. Er vi ikke enige? Så det her, det er en chance til jer. Fra os. Og den hedder Sølvstænk. Han er med? Okay. Man starter i A, tror jeg. Langebro nummer 40, den ligger lige her. Den røde tråd med Shubidua. Du får max ud af aftenen, det kan jeg høre. Ja. Rabalderstræde, sidder hun dælen med og siger. Langebro, det er sgu da også et godt nummer. Vi skal også have nogle stille. Jeg gik ud over Langebro en tidlig mandag morgen. Der så jeg en, der stod og græd. Hvis du tager, så kom med mig.
fra Kofod skole. Der stod en hel flok og drak sig hjem. Hvis du tør. Ja, okay, det var svært, den der, det kan godt. Jeg mødte en, der gik rundt med bomber. Hun var Jehovas vidne. Hun rette jorden. Så kom med mig. Og nu skal I lige høre noget guitar her. Tørstig. Og du har da humor, kan jeg se på dit tøj. Håber, hun tåle. Skål! Nu skal vi synge en masse brøv, der ikke betyder noget. Og samtidig skal vi se, om vi kan få jer til at blive lige så grimme som mig, mens I synger. Så sidder der ikke dernede og siger, det kan vi. Og ja, hvad siger du? Det er sgu i orden. Jeg tænkte på, med den der overdel, du har på, det er, hvad fanden har du så på hønderne i campingvogn? Ja, humor, det har du i hvert fald. Du har humor. Humor, det er en god ting at have, ja. Ja, det kan jeg se på dit tøj, jo. Ja, det kan jeg se på kasketten. Det er også en fin hat, du har fået på der. Og giv lige en hånd, nu er jeg også sød. Men prøv nu at se. Jeg skulle lige sige til dig dernede. Altså, jeg kan leve af at være grim. Hvor går det for dig? Du klarer den? Det er super. Men skal vi prøve alligevel? Well, bam! Vi har 2 minutter, så om det bliver stille. Er det, vi skal have? Det er jer, der bestemmer. Hvor er det dejligt.
Det vil vi gerne spille. Det passer også lige med 2 minutter der. Så ødelægger vi ikke noget i programmet. Og jeg skal lige have et hjælpemiddel på her. Og det er fordi, nu slukkes vores massage lige om lidt, og så kommer der nogle andre, der skal spille. Og Janne, han skal spille hele dagen. Giv lige en stor hånd til Jan Måre og Jan Jørgen Bunde. Mogens Lykketoft er ankommet. Danmarks Riges Grundlov har fødselsdag i dag. Oven i købet en rund fødselsdag, nemlig 60 år. Den ældste grundlov er fra 1849, og den er jo blevet revideret nogle gange, blandt andet i 1915, hvor kvinderne fik valgret. Men den grundlov, som gælder i dag, er fra 1953. Det var her, hvor vi afskaffede landstinget, og hvor det blev besluttet, at kvinder også kan arve tronen her i landet. Grundlovsændringer, de er altså ikke særlig almindelige. I dag er det som sagt 60 år siden, at det skete sidst. Og hvis vi lige skal have en anskuelighed i, hvor lang tid 60 år er, så kan I jo bare kigge på mig. Fordi grundloven, den er fire dage ældre end mig, simpelthen. Så kan I se, hvor lang tid siden det er. Med vedtagelsen af grundloven i Danmark i 1849, der kan vi for alvor tale om, at demokratiet blev indført her i Danmark. Vi siger stolt, at vi fik et folkestyre. Fra det øjeblik var det folket, der skulle bestemme. Sådan var det i hvert fald tænkt. Men er det så også folket, der styrer Danmark? Så da jeg bare gik i skole og lærte matematik, der lærte jeg, at faktorernes orden er ligegyldig. Men at faktorernes orden ikke er ligegyldig i politik, det vil jeg prøve at anskueliggøre for jer her. For I skal lægge mærke til, at folket kommer foran styret i folkestyret. Sådan er det tiltænkt, men sådan er det ikke nødvendigvis, hvis ikke vi gør os umage og kæmper for det med jævne mellemrum. Er vores regering så i dag, er den så folkelig? Næppe. Er oppositionen? Slet ikke. Den sidste folkelige statsminister, vi havde, det var vel Anker Jørgensen. Og det er jo efterhånden et par år siden, må man sige. Men årets grundlovstaler her på Marielyst trækker trådene tilbage til Ankers sidste regering. I 1981 der afløste Mogens Lykketoft, nemlig Carl Hjortnæs, som minister for skatter og afgifter i Anker Jørgensens regering. Jeg noterer mig også med glæde, at Folketingets formand, den ærefulde post, som Mogens Lykketoft nu også beklager,
er gået i rette med finansminister Bjarne Corydon. Lykketoft har opfordret finansministeren til dog at lukke en lille smule mere op for tegnbogen. Men ak, ungdommen i dag har ikke den samme respekt for erfaringen, som vi havde, så det er måske tvivlsomt, om det hjælper. Men her på højskolen, der er vi stolte over, at vi har fået Folketingets formand til at tale, nu når grundloven fylder rundt. For grundlov og højskole, de klæder hinanden, ja måske er de ligefrem hinandens forudsætninger. Vi praler med rette over for udlændinge af vores højskoler, som jo er noget helt specielt dansk. Højskolerne har nemlig lige siden grundlovens indførelse været garanten for, at ganske almindelige medborgere kan leve med og tumle et demokrati. Kombinationen af Grundtvig og Kold er på sin vis lige så vigtig som de 89 paragrafer, som vores grundlov består af. Og med disse ord så vil jeg gerne byde Folketingets formand velkommen til et solbeskinnet Marielyst. Værsgo, Mogens Lykketoft, ordet er dit. Det er dejligt at se så mange mennesker her i solen i Marielyst. Jeg tror, at sidste gang jeg for alvor var hernede, var på sommerferie i 1961, så de har bygget noget om i mellemtiden. Og det er jo selvfølgelig også udtryk for noget af den vældige udvikling, der er sket i vores samfund under den paraply, som grundloven er. Man kan sige, at vores grundlov er jo ligesom forstanderen her ganske langtidsholdbar og rummelig i den forstand, at vi har kunnet udvikle rigtig meget i vores folkestyre inden for de rammer, der senest blev fastlagt for 60 år siden. Men det er klart, når vi fejrer grundlovsdagen med en hel række møder, og det her det er det fjerde af fem, jeg skal til i dag, så er det, fordi vi gerne vil fejre hele udviklingen i vores samfund, siden vi fik den første frie forfatning i 1849. Og det har vi mange gode grunde til at gøre. Selv har jeg det på den måde, at jeg også fejrer ikke mindst det velfærdssamfund, den danske samfundsmodel, som har udviklet sig under den frie demokratiske forfatningsparaply. Vi har skabt i det her hjørne af verden et af de rigeste og mest harmoniske samfund, man har set i menneskehedens historie. Vi har fordelt velstanden bedre end de fleste andre steder. Og jeg har i min generation, og mange af jer her er jo af samme generation som jeg, oplevet og få mange flere valgmuligheder, meget større livskvalitet og velstand, end dem, der var før os. Vi har oplevet kvindernes udvandring på arbejdsmarkedet i stor skala. Vi har oplevet det der velløft i samfundets rolle i at investere i uddannelse, børnepasning, ældreomsorg, sygehuse, som noget, der har været aldeles samfundsforandrende og forandrende i vores liv. Og vi ved, at det har kun været muligt, fordi vi fik både i kraft af et stærkt fællesskab, som både har været baggrunden for, at vi har den frihed, vi har, og den velfærd, vi har. Forståelsen af fællesskabets betydning vil jeg gerne benytte grundlovsdagen til at understrege, hvor vigtigt det er, at vi fastholder og udvikler på. Og frem for at gennemgå de enkelte paragraffer, de 89, der er i grundloven, så vil jeg nævne tre af mine egne paragraffer om, hvad demokratiet handler om. Den første er, at afgørende for at værne vores demokrati er, at der er oplysning, alsidighed og tolerance, og at det ikke er noget, der en gang for alle er givet os, men noget, vi skal kæmpe for hele tiden. Det danske folkestyre er skabt af mennesker og partier, der kunne samarbejde,
og kunne samarbejde ikke bare med hinanden, men også med store folkelige organisationer på arbejdsmarkedet og i samfundslivet i øvrigt. De, der slog tonen an i den udvikling, insisterede på respekt. De undgik at sværte mennesker med andre synspunkter eller anden oprindelse end dem selv. De talte ikke ned til menneskers frygt og fordom, men op til deres forhåbninger om, at vi i fællesskab kunne bygge en bedre fremtid. Men som sagt, respekt og tolerance er bestemt ikke en given, en gang vunden størrelse. Og det er jo et misforstået tolerance, hvis man i tolerancens navn accepterer intolerancen, hvad enten den har karakter af religiøs fanatisme, racisme, kvindeundertrykkelse eller for den sags skyld voldelig børneopdragelse. Vi skal gøre op med dem, der prædiker fordom og intolerance. Uanset om de er kristne eller muslimer, om de kommer fra det yderste venstre eller det yderste højre. Et langt liv har lært mig, at mennesker, der enåret tror på, at der er en eneste sandhed, som de måske ovenikøbet har fået direkte fra deres Gud, de er farlige for deres omgivelser, og de er farlige for demokratiet. Forsvaret for tankernes frihed, for kønnenes ligestilling, for de små og svage i forhold til de store og stærke, det er i min opfattelse af, hvad demokrati er, det vitale. Og et ægte, oplyst folkestyre forudsætter, at alle anskuelser kan komme til udtryk. At der er plads til de skæve, de sjove, de nytænkende, de udfordrende. At vi alle sammen tager os tid til at lytte til mennesker med særlig indsigt, fordi først der kan vi finde et kvalificeret grundlag, som hver enkelt af os kan træffe vores valg ud fra i livet, såvel som på valgdagen. Der er jo ytringsfrihed og informationsfrihed i Danmark. Ensretning sker ikke ved censur og undertrykkelse. Men vi skal også være på vagt over for den ensretning, der kan ske, hvis stærke økonomiske særinteresser får lov at sætte sig på de politiske partier og på de medier, som er filtret, hvorigennem langt den meste af debatten mellem jer, der bestemmer, hvem der skal sidde i Folketing og kommunale råd, og os, der er blevet valgt til det, foregår. Det er jo dejligt at møde så mange mennesker i Marielyst på en grundlovsdag. Men selvom jeg kørte rundt hele året, hele dagen, så var det kun promiller af danskerne, jeg kunne møde ansigt til ansigt. Det allermeste foregår gennem det filter, som medierne skaber. Og derfor er, hvad mediernes rolle er, og hvem der ejer dem, også vigtigt. Den finanskrise, der har rystet os de sidste 5 år, som har kostet millioner af job i hele vestverdenen, rystet den sociale stabilitet, ja, den har jo dybest set sin rod i, at der var nogle enormt rige, magtfulde finansielle institutioner, der satte sig så hårdt på de politiske partier og på medierne i den vestlige verden, at der ikke var kraft og vilje til i tide at regulere deres adfærd. Og derfor fik de lov til at spille hele bulen op, samtidig med at deres ledende medarbejdere scorede ufattelig store lønninger. Og bagefter så kunne vi, der var folkevalgte, få lov at tømme statskasserne for bare nogenlunde at holde de banker flydende, og dermed sikre, at virksomhederne dog kunne holde nogle job i gang. De stærke pengeinteresser har mange steder i verden, også noget her i vores land, en stor indflydelse på statsmagten og får derfor tildelt vilkår, der risikerer at begrænse vores handlefrihed i at udvikle samfundet, som vi gerne vil. Tænk på de koncessioner, der gælder 40 år frem ude i Nordsøen, eller tænk på, at vi skulle redde bankerne, der ville den daværende regering ikke være med til, at vi skulle have en ejerandel, hvis det gik godt, selvom svenskerne brugte den metode, og dermed holdt statskassen skadesløs under deres forrige bankkrise. Men det er særlig slemt og farligt, hvis
stærke pengeinteresser sætter sig på filteret, på kanalerne, på medierne, hvorfra de fleste nyheder og de stærkeste meningsbombardementer kommer. Vi kan trøste os med, at vi er ikke Italien. Vi har ikke haft en multimilliardær gående rundt, der skaffede sin formue i forbindelse med mafiaen, og derefter købte et monopol på de private tv-kanaler af en korrupt statsminister. Nej. Vi har heller ikke set, at sådan noget kunne lade sig gøre, og så kunne han bruge den indflydelse til at blive valgt og også sætte sig på de statslige medier som statsminister. Nej, sådan er det ikke. Og det har heller ikke været en Murdoch, der via sit medieimperium kunne fremælske eller ombringe tre på hinanden følgende britiske statsministre inden for 20 år. Men vi har haft frontkæmpere, der prøvede at ensrette, udrense og censurere public service i Danmarks Radio. Og vi har indtil for nylig haft et flertal, der godt kunne tænke sig at sælge og privatisere TV2 med den risiko, at de kunne ende på ensrettede mediemaskiner som Murdochs og Berlusconis. Demokratiet er kun sikret, hvis kanalerne, hvorigennem informationerne flyder, er uafhængige og løfter en public service op. Det var ligesom den første paragraf i min politiske grundlov. Den anden handler om, at jeg anerkender ikke en forestilling om, at frihed og fællesskab er hinandens modsætninger. For mig er de hinandens forudsætninger. Ægte frihed rives kun, hvis det ikke kun er markedet og den private pengepung, der bestemmer. Hvis det ikke kun er markedet og den private pengepung, der bestemmer det enkelte menneskes mulighed. Først når hun eller han har friheden til, eller man har kun friheden til at udfolde sig, hvis man er fri for armod og fri for at have en grundlæggende social tryghed. Man har jo ikke, hvis man prøver at tænke på, hvordan det er i Amerika, man har jo ikke frihed til et godt liv, hvis det er forældrenes dårlig økonomi, der begrænser, hvor meget uddannelse børnene kan få, eller hvis det er børnenes dårlige økonomi, der bestemmer, om man kan få en ordentlig pleje som gammel. Friheden og de lige muligheder handler i utrolig høj grad om, at vi alle sammen kan få lov til at arbejde. Være med til at bidrage til fællesskabet. Og det er også hovedkilden til at skabe en større lighed mellem os. Det tales lige nu om, at vi kommer til at mangle arbejdskraft, når os i de store årgange forlader scenen. Og jeg har nogle gange været tilbøjelig til at sige, at det må man da håbe, at det bliver udfordringen. For den er da vigtigere, eller den er da mere positiv, end det, vi kæmper med lige nu, en alt for stor arbejdsløshed. Fordi arbejdsløshed er ulighed. Arbejdsløshed er utryghed. Arbejdsløshed er noget, der betyder fiasko for alt det, der skal få fremtiden til at hænge sammen. Unge, der ikke får lov til at bruge deres talenter og uddannelse. Ældre, der skubbes ud. Indvandrere, der ikke kommer ind. Handicappede, som vi ikke kan få plads til. Og derfor skal vi gøre alt, hvad vi kan for at bekæmpe arbejdsløshed. Derfor skal vi satse, som vi også er i gang med, meget mere på uddannelse, så alle unge får nogle kompetencer, så de kan klare sig i den stadig mere konkurrenceudsatte verden, vi lever i. Og alle, der er undervejs i arbejdslivet, skal skifte bane, skal have chancen for at tilegne sig ikke bare bevidstløs aktivering, men nye kompetencer. Og det er her nu, vi skal investere i forskning, i udvikling, i moderne infrastruktur. Fordi jeg vil ikke have et samfund, hvor det sociale sikkerhedsnet er så lavt og er så tyndt, at mennesker med beskedne forudsætninger tvinges til at arbejde for 50 eller 60 kroner i timen, som man nu er begyndt på i Tyskland. Jeg vil have et samfund, som jeg har kæmpet for det i 5 årtier forløbig, som er stærk nok til at løfte menneskers kvalifikationer op til, at de kan få arbejde ved en anstændig løn.
det er det, der giver os frihed. Det er det, der giver os velfærd. Og så en ting til. Den største sum af frihed findes, når vi i fællesskab appellerer til menneskers sociale sindelag i stedet for til deres personlige grådighed. Grådighedens evangelium har alt for længe slået takten rundt i verden, rundt i Europa og også i Danmark. Det fælles er blevet lagt for had, blevet forsømt, blevet fortrængt. Nu er de vilde spekulationsårs bobler for længst bristet. Ejendomspriserne er gået i bund. Rigtig mange mennesker er arbejdsløse, og endnu flere føler sig truet i deres job, og mange familier er tynget af den gæld, som de stiftede, da de troede, at friværdierne røg til himlen. Hvis vi skal ud af den onde cirkel, så skal vi først og fremmest skabe større tryghed med hensyn til fremtiden. Vi kan ikke drive økonomien i gang, lige nu i hvert fald, ved at få folk til at bruge flere penge, heller ikke når vi giver dem skattelettelser, fordi de lægger til side, fordi de er usikre og utrygge. Nye job her og nu skal skaffes ved, at vi virkelig satser på at rykke i det, som skal sikre os en bæredygtig fremtid. Energi, besparelser, alternativ energi, sundhed, skole, uddannelse, veje, jernbaner. Vi skal værne om det fælles i et godt uddannelsessystem, i et godt offentligt sundhedsvæsen, børnepasning, ældreomsorg, den moderne infrastruktur. Ikke bare fordi vi synes, det er smukt, men fordi vi ved, at det er det vigtigste for at styrke den enkelte danskers og den danske, enkelte danske virksomheds konkurrenceevne og det danske samfunds langsigtede bæredygtighed. Vi skal værne om den sociale forsikring, vi har over skatterne, og ikke drosle den ned eller privatisere den. Fordi så er resultatet, at den, der kun tjener lidt og har en stor risiko for at blive syg eller arbejdsløs, taber, og folk med en høj løn og en lille risiko scorer kassen. Derfor mener jeg, sagt på denne grundlovsdag, at vi alle sammen har en helt afgørende opgave med at genopbygge vores tillid til fællesskabet og forståelse for, at fællesskab koster, og at alle skal betale efter reglerne og deres reelle evne til at betale. Frihed og fællesskab er to sider af samme sag. Den tredje paragraf i min politiske grundlov er, at vi skal huske, at kampen for demokratiet, for velfærden, er noget globalt. Derfor skal Danmark igen kendes verden over på udsyn, på storsind, på frisind. En sand aktivistisk udenrigspolitik, hvor det ikke er det militære, der er i front. Danmark skal igen med høj profil kæmpe imod, at markedskræfter og magtinteresser behersker verdensscenen og fastholder rystende uligheder og blodige konflikter. Er der nogen, der tror på, at man kan få den her verden til at hænge sammen, når kendsgerningen er, at de 10 rigeste mennesker i verden tjener flere penge end de 40 fattigste nationer? Globaliseringen forstået som uhæmmet markedsgørelse, ikke mindst til fordel for multinationale selskaber, har jo vist sin uformåenhed med finanskrisen. Markedet er en god tjener, men en dårlig herre. En bedre fremtid forudsætter en stærkere politisk ledelse i det internationale samfund, der har brug for en anden balance mellem stat og kapital, mellem samfund og marked. Vi skal med afsæt i vores demokratiske folkestyre med energi, kreativitet og kraft arbejde, tage vores del, vores uforholdsmæssigt stærkere del af det besværlige arbejde med at skabe en mere solidarisk verdensorden. Forankret i forpligtende internationalt samarbejde om at skabe job og udvikling og løse konflikter. Et samarbejde om at forhindre klimakatastrofen
og sikre denne klodes langsigtede overlevelse. Et samarbejde om ægte nedrustning, for der ligger så ufattelige mængder af masseødelæggelsesvåben derude stadigvæk, som kan true vores fremtid. Men det står allerførst for at få Europa på fælles og ret kurs. Danmark er et lille land, vi er ikke så mange mennesker. Vi har et lille lod i det europæiske samarbejde, men det er faktisk større, end vi er tilbøjelige til at tro, og større, end vores beskedne antal skulle berettige til. Og det skal vi bruge til af al kraft at støtte kravene om en langt stærkere fælles indsats for vækst og beskæftigelse. Den krise, der rammer os, og som selvfølgelig i ganske særlig grad rammer landene i Sydeuropa, efterlader halvdelen af en ungdomsgeneration uden adgang til at få arbejde. Det er noget, som helt grundlæggende undergraver velfærden. Noget, som styrker de yderliggående, de nationalistiske, de fascistiske, de anarkistiske, de fremmedfjendtlige kræfter, og som derfor kan være en trussel mod selve demokratiet. De fleste unge mennesker i Europa i dag er jo som udgangspunkt ikke bange for det fremmede eller for de fremmede. De er udadvendte, de er nysgerrige, de er fremsynede, de er fulde af selvtillid, de fleste af dem er veluddannede, de kender godt koden til en ny tid. Men i de lande, hvor arbejdsløsheden rammer hårdest, der ser vi, hvordan mange af de bedst uddannede og mest mobile unge udvandrer til helt andre verdensdele. Vi, der har et politisk ansvar, ikke bare for vores egen familie, vores egen by, vores eget land, men for det europæiske samarbejde. Vi har også forpligtelsen til at gøre alt, hvad vi kan for at få gang i jobben, så en ny generation også kan få lov til at udfolde deres energier til land og til langt, til gavn for de samfund, hvor de er vokset op og hvor de kommer fra. Kort sagt, mit budskab er et. Ægte frihed trives ikke, hvis rå markedskræfter og største pengepunge skal bestemme det hele. 2. Et samfund opnår den største sum af frihed ved at tale til menneskers sociale sindelag og deres tro på fællesskab. Og 3. Vi skal kaste os ind i et forpligtende internationalt samarbejde for at overvinde krise, arbejdsløshed, underudvikling, klimaproblemer og konflikter. Det er ikke nogen kamp, der ender på et bestemt tidspunkt, men det er en kamp, som det er helt nødvendigt at føre med større kraft. Fordi det er forudsætningerne for, at vores børn, vores børnebørn, kan få lov til, under den paraply, vores grundlov i den nuværende eller nyskreven form er, at få lov at leve i et Danmark med frihed, med velfærd og respekt, der omfatter alle. Rigtig god grundlovsdag.
se, vi benytter jo enhver lejlighed til at vise skolen frem, så det er min mand gået i gang med. Så nu vil jeg gerne på skolens vegne sige tak til alle sammen, men allerførst vil jeg gerne sige tak til skolens orkester og alle skolens musikalske venner. Er vi ikke heldige, vi har sådan nogen? Skal vi give dem en hånd? Og tak til Lune Carlsen og Jan, som også er nogle af skolens venner. Også tak til Lykketoft, det hører han ikke, for han er inde og kigge på højskolen. Tak til jer, fordi I kom. Tak for en fantastisk dag i solskinnet. Kom godt hjem alle sammen. Tak for nu.